Hej, mit navn er Martin. Jeg har besluttet mig for at lave en kanal, hvor jeg blander kroppen, træning og hverdagens kaos helt uden at blive kedeligt. Min ildepuls, ja, det er 38, men jeg er alligevel helt menneske, når jeg prøver at løbe op ad trapperne. Jeg har prøvet mange ting her i livet. Nogle dumme og nogle mindre dumme. Men jeg elsker underhold, og det vil jeg kombinere med min interesse for kroppen og træning. Hvad kan jeg så forvente her på kanalen? Jeg løber, jeg træner, jeg prøver nye ting, tester grænser, laver fejl og sveder som en svamp. Sjov facts om kroppen. Anaerob, aerob, VO2max, alt muligt derimellem. Du kan lære det hele her. Der kommer også noget om hverdagens kaos. Dumme eksperimenter. Om at lave en masse dumme ting, og ting du slet ikke vidste du ville se. Men hvorfor skal du så følge med? Altså, for det første, så får du noget du kan lære af. Du får også noget du kan grine af. Og ja, endda noget du kan relatere til. Også selvom du ikke kan løbe mere end 200 meter. Og ja, jeg lover, at der kommer ikke kedelige PowerPoint eller en lærer, der får dig et foredrag. Så hvis du gerne vil se mig prøve nye ting, grine af min fejl, måske lære noget om kroppen undervejs, så abonner, like videoen, skriv i kommentaren, hvad du ser først. Og så går vi i gang med kaos og kondition sammen. Det er det sted, hvor man kan være seriøst, men også dum på en god måde. Ses vi i næste video. Hvis ja, så prøver jeg at løbe 200 meter uden at dø. Det gør vist nok godt.